Velkommen til Filmblast Podcast. Mit navn er Martin Håhleen, og det her er episode 93 om den nye danske film Mænd og Høns. Mænd og høns er lige udkommet på dansk Blu-ray fra Disney. Den er skrevet og instrueret af Anders Thomas Jensen, så den står på sort Monty Python-agtig humor, overdrevet tegneserievold og virkelig, virkelig skæve karakterer. Mads Mikkelsen og David Densek spiller hovedrollerne som brødrene Elias og Gabriel, der tager til udkants Danmark for at finde deres rigtige far, deres biologiske far. Mænd og høns er dansk film, når det er mest stiliseret og mest skruet, og bedst. Det ja, fordi jeg har den her drøm, der ikke vil gå væk. Den kommer bare tilbage igen og igen og igen. Undskyld, men er det bare for at fortælle mig om dine problemer, du gerne vil møde? Så skulle jeg specifikt net det psykoterapeut, der får os 875 kr. i timen plus moms. Det er da fuldstændig vanvittigt at spørge om. Men jeg var jeg vil lov til at fortsætte sig uden at afbryde sig. Bare afbrud kystet for altid så meget. Gabriel og Elias. Jeg er ikke jeres biologiske far. Jeres rigtige far hed Evilio Thanatos. Ja, Evilio, han er jo lidt af en legende på øen. Han bor jo stadig op på det der gamle sanatorium der. Kan I hjælpe? Jeg søger Evilio Thanatos. Hvem er du? Hans søn. Ja, jeg, jeg er også hans søn. Vi kunne godt bruge lidt hjælp her. han er virkelig ikke rask. Der er rigtig mange dyr Men du skal ikke være bange. Det går ikke ondt på dem. Der er jo god plads. De er jo vant til at lægge skal du tænke på. Har ja, sagde du noget for meget, hva? Vi øver os jo bare indtil vi møder nogle piger, ikke? Det. Ja. Og det skulle du ikke have sagt. Det sidste det er for sat. Der er slet ikke nogen af dem, der har den samme mor. De døde alle sammen, dengang de fødte os. De gamle her, de kalder i vel jo for dødens pølse. Ja, ja humoren den er sådan lidt en til en her, her på øen. Sidst Anders Thomas Jensen instruerede film var for 10 år siden, da han lavede Adams æbler. I den mellemliggende periode, der har han så fordrevet tiden med at skrive manuskripter til en lang række danske film. Nogen bedre end andre. Men nu er han så tilbage med Mænd og Høns. En rigtig Anders Thomas Jensen film om mænd, om fædre og om sønner. Sat i et fuldstændig skævt univers, hvor folk taler underligt til hinanden. Ser underlige ud, og hvor vold er en del af dagligdagen. Men Mænd og Høns er også en dejlig dansk film, der skriger af fantasi og fortællelyst og regulært overskud. Den ser for det første bragende flot og eventyrlig ud i forhold til, hvad vi er vant til i dansk film. Vi er befriende langt væk fra enhver form for hverdagsrealisme. Har er ingen køkkenvask tristesse eller anden verdenskrig patos. Til gengæld så er der et mandligt ensemblecast, der bare giver den gas. Mads Mikkelsen og David Densig spiller de to reelle hovedroller, som de nåede af parte brødre Elias og Gabriel. I starten af filmen, der ligger deres far for døden, men han har lavet et kikset afskedsbrev, eller indspillet et VHS-bånd med en afskedsbesked til dem, hvor han lige akkurat når at fortælle, at han ikke er deres biologiske far, så går optagelsen i ud, og der er nogen, der er kommet til at optage ind over det her afskedsbrev. Så nu tager de to brødre afsted til den lille ø Ork for at finde deres rigtige far, en Evilio Thanatos, der til synlædende bor på et stort nedlagt sanatorium på øen. Men det er bare mere kompliceret end som så, for i stedet for at møde faren, så støder de på tre andre mænd, der ligner dem til forveksling. De har alle sammen et temmelig grimt hareskov, og de er også alle sammen temmelig men på trods af de her lighedstræk, så vil mændene ikke have noget med Elias og Gabriel at gøre. De overfalder faktisk de to brødre for fuld musik med udstoppede dyr, kæmpe store træbjælker og industrielle smedjernsgrøder. Af omveje så finder den kloge bror Gabriel dog ud af, at de alle sammen er brødre med hver deres mor. Og nu er også spørgsmålet så, hvem faren er. Hvorfor gemmer han sig på loftet? Hvorfor er alle mødrene døde? Hvorfor er der lås på kælderen, hvor faren lavede sine eksperimenter? Og dybest set, hvordan hænger det hele sammen? Det er simpelthen det grundlæggende suspense op til Mænd og høns. Der i visse scener bliver så nærmest et horroragtigt mysterium der skal løses hele denne her fantastiske location, som hovedparten af filmen er optaget på. Det her nedlagte og nedslidte sanatorium er om dagen eventyrligt og labyrintisk med dyr over det hele, der er kaniner, der er får og lam, en præmietyr ved navn Isak den 8. og så er der selvfølgelig også høns, masser af høns. Men om natten så bliver det her sanatorium til gengæld død uhyggeligt, fyldt med skygger og forbudte trapper, som fører op til den mystiske fars soveværelse, eller direkte ned i kælderen til hans laboratorium, hvor der er lås på døren. Der er masser af gotisk uhygge i Mænd og Høns, og Anders Thomas Jensen og fotografen Sebastian Blinkov, de går virkelig all in. Godt nok så er kameraet også i denne her danske film, hovedsageligt håndholdt. Men til gengæld er der kælet for lyssætningen, så det her nedlagte sanatorium bliver både eventyrligt om dagen og mega uhyggeligt creepy om natten. Oven i det, så byder mænd og høns så også på ægte Monty Python-agtige så nærmest absurd komiske sketches. Og vi har skuespillere som Nikolaj Lige Søren Maling og Mads Mikkelsen, der kan levere Anders Thomas Jensens kulsorte dialog, som man virkelig sidder og griner i vildens sky over fornærmelserne, over de grove mentale og fysiske overgreb, og over de her tokrummende, stupide diskussioner, som særligt de her fem brødre har internt. Meget af humoren er selvfølgelig funderet på, at voksne mænd opfører sig som trodsige og hissige børn, når det for eksempel handler om, hvem der skal spise af tallerken med hunden, eller af tallerken med hønen, og hvad en tallerken, der er bedst at spise af, og den med hunden på, den smager anderledes end de andre, den er der ikke nogen, der gider have, men til gengæld er der slet ikke nogen, der gider have den tallerken med ulen på, fordi det er den dårligste af dem alle sammen. Selv når filmen starter i selve den første scene med Mads Mikkelsen, der er han for eksempel på en date med en psykoterapeut, der sidder i kørestol, og han insisterer på på at få lov til at fortælle hende om hele sit lange mareridt, om en fugl, der kommer ind til ham om natten men med brugerens ansigt på. Det er ikke en rigtig fugl, den har brugerens ansigt på, og som han så brækker vingerne af, den har sådan nogle store hvide vinger, den brækker han af, og til sidst så, ja, så voldtager han den jo. Da hende her psykoterapeuten så venligt prøver at snakke med om denne her episode, om det her marie så bliver han fuldkommen anarsand ej, og fortæller hende sådan ud af det blå, at hun nok er verdens dårligste psykoterapeut, når hun bliver ved med at sidde og afbryde på den måde. Men det er altså ikke, fordi en psykoterapeut koster 875 kroner plus moms per time, at han har inviteret hende på date. Klip til, at den ildre Elias, altså Mads Mikkelsen, krampagtigt løber ud på toilettet og onanerer, så det gør ondt i hele skridtet. Sådan der, sådan er humoren i Mænd og Høns. Absurd, overrumplende og kulsort. Og skrevet på den måde, så det netop er Mads Mikkelsen, Nicolai Liko, Maling, Nicolas Bro og de her fyre, der kan levere det. Og det bedste er, at der er mening med galskaben. Mænd og høns er ikke bare en lang Monty python Sketch, der fortaber sig i sin egen sådan, øh, absurde malstrøm, og hvor alt afsluttes sådan agtigt med, at det tv-hold braver igennem den fjerde væg, fordi nu er tiden altså gået. Mænd og høns hænger sammen. De her skæve karakterer, deres opførsel, hele ideen bag mænd og høns giver mening, og det hele er dybt integreret i mysteriet og i gyserhistorien om den her forsvundne, den her mystiske far, som de to brødre skal finde frem til. Det er integreret så godt, og det giver så god mening, at man faktisk får lyst til at se hele filmen en gang til, når den er slut, bare for at se, hvor godt det egentlig er skruet sammen. Hvor var en høne, den havde koglover. De er jo sindssyge i hovedet alle sammen op på det sanatorium. Hvis du rører faktisk ting en gang til, så rører det direkte i buret. Lifter. hold kæft, alt kæft! Han har da fået det fuldstændig forkert ben ud af sagen. Mænd og høns er også en dejlig overskudsagtig film, fordi Anders Thomas Jensen læser masser af finurlige detaljer og referencer på, som så ellers bare får lov til at stå alene, og måske bliver de så set af serien, måske bliver de opdaget, måske betyder de noget, måske betyder de ikke noget de er under alle omstændigheder med til at åbne filmen op for os seere. De inviterer os ind og inviterer os til at lege med og dække videre på historien og have den af for det. For eksempel så er der de her bibelske drengenavn, som de fem brødre er udstyret med. Elias, Gabriel, Frans, Gregor, Josef. De er ikke bare valgt, fordi de lyder sjove. De har en klar funktion i forhold til den centrale diskussion, som filmen rejser. Nemlig om videnskab over for religion. Men Anders Thomas Jensen vender det så fuldkommen på hovedet, for brødrene kommer netop ikke fra et religiøst hjem. Faren er jo videnskabsmand med et hemmeligt laboratorium nede i kælderen, så her står der kun faglitteratur på hylderne. Og det er selvfølgelig faglitteratur, der bliver læst højt af som godnathistorie. En og sådan et dejligt absurd element i, i filmen her. I stedet så kommer store dele af Mænd og Høns til at handle om at forsøge at skabe lidt orden på det her videnskabssanatorium med hjælp fra Bibelen og med hjælp fra den kristne tro. Der er en fantastisk sjov scene, hvor de læser højt af det gamle testamente og skal prøve at snakke om, hvad den her scene, som de læser, hvad den egentlig betyder og sådan give hver deres bud på, hvad det vigtige er i den her scene. Og de må simpelthen give for tabt, fordi som Nikolas Bro rigtigt påpeger, så giver denne her historie, den giver ikke nogen mening. Der er noget med en ikke nærmere defineret art ved, som Nikolas Bro fortæller, der bliver viklet ind i en busk, der pludselig sådan dukker op i scenen. Den er ikke sådan blevet etableret tidligere i historien. Og så begynder busken så pludselig at brænde, og derefter så bliver historien så bare rigtig råt og rigtig ustruktureret. Og Mads Mikkelsen og de andre brødre, de sidder og lytter på, og de giver ham fuldstændig ret. Det er en rigtig, rigtig dum bog, den der Bibel hele det her religiøse aspekt det er på den måde viklet ind i mysteriet i filmen og i humoren i filmen, og så bliver det også viklet ind i et andet kæmpe spørgsmål, som Anders Thomas Jensen også lige får pirket til, nemlig spørgsmålet om, hvad det vil sige at være menneske over for det at være et dyr, og hvor grænsen mellem menneske og dyr dybest set går. Og der er dyr, alle vegne skulle hilse at sige, der er både levende dyr, der er døde dyr, der er udstoppede dyr, og selv de normale i godesøgene karakterer her, menneskekarakterer opfører sig nærmest som dyr, reduceret til et rent instinkt. De tænker udelukkende på at overleve. Vi har for eksempel borgmesteren på denne her ø på Ork. Han bliver spillet af Ole Testrup i Fuld hopla. Han tænker for eksempel kun på at få sin by til at overleve og ikke blive slettet fra fremtidige landkort. Det vil sige, at han skal holde befolkningstallet op på sådan cirka godt 40 personer. Det er hans overlevelsesinstinkt, der træder ind der. Nu har han så også siddet, som han selv fortæller som borgmester i 32 år. Så han er vist det, man må kalde en mester i at overleve. Og man får sådan en hurtig glimt af en af hans valgplakater, der sidder bag på en dør, der hvor han bor, hvor sloganet netop er vækst og liv. Og så er det jo godt, at han bor sammen med sin voksne datter Ellen. Hun bliver spillet af Bodil Jørgensen, der har en hel hylde i køkkenet reserveret til fem kageruller. Og hvorfor, det kan man så selv tænke sig til. Måske hygger de sig lidt for meget, far og datter her. Men borgmesterens efternavn er i hvert fald Abbott, hvilket så igen leder tankerne hen på spørgsmålet om, hvorfor må det er så svært at holde befolkningstallet op på den her ø. Abbott hedder han, det giver sådan associationer til abort. Måske... Måske betyder det noget, måske betyder det ikke noget. Brødernes mystiske far, ham kan vi også lige runde her til sidst, han hedder jo Evilio Thanatos. Og Thanatos er så navnet på den græske gud for den naturlige død. Det er ham, som vi nu om dage afbilleder som manden Melan. Men sætter vi så Evilio foran, så lyder det mere som en lille skæg hilsen til Sam Raimis' Evil Dead. Igen, måske betyder det noget, måske betyder det ikke noget. Evilio Thanatos. Evil Dead, måske betyder det noget, måske betyder det ikke noget. Men Anders Thomas Jensens manuskript, lige så vel som den endelige film, er fyldt med den slags overskud. Også visuelt overskud og masser af lækker haunted house production value, som vi ikke er vant til i dansk film. Og det bedste er, som sagt, det giver mening. Filmens sorte Monty python komik fortager sig sådan i filmens anden halvdel, når det hele skal snøre sammen. Men det føles aldrig forseret. Det virker og det giver mening. Og det er også derfor, at man skal se mænd og høns. Der skal ske nogle forandringer nu. Vi må begynde at kommunikere med hinanden. Kommunikere med hinanden? Ja. Hvad fanden mener du? Og så skal vi også stoppe med at sove sammen. Nej, nu stopper det. Hvad nu, hvis der ikke er nogen, der gider at være sammen med os? Dem var god. Det er da et ganske udmærket udvalg. Så, nu kommer der en. Han har os. Hvad var det? Det var bare en kanin. Så var et kraftstejl med en stor kanin. Mit navn er Martin Hovland, og du har lyttet til Film podcast episode 93 om mænd og høns. Film musikken er skrevet af Sari Gama. Tjek ham ud på sarigamamusic.blogspot.com Og husk også at besøge filmblastpodcast.dk, hvor du kan læse mere om blu Rain fra Disney.